Velkommen til Hvad tror du selv? Afsnit 6, hvor du skal møde biskop Peter Fischer Møller. Han er biskop i Roskilde Stift, det har han været siden 2008, og han er dermed en af de 10 biskopper, der ligesom tegner ledelsen i den danske folkekirke. Derfor synes jeg jo, at hans personlige tro og den påvirkning, det har på hans arbejde, er rigtig spændende. Og samtalen her, den kommer til at starte lidt i vores vidensmæssige syn på verden og hvad det så betyder for, hvordan vi tænker, så kommer vi til at bruge ret lang tid, faktisk et kvarter til 20 minutter på Jesu genopstandelse og hvordan Peter forstår den. Og så taler vi lidt om viden om evangelierne og Jesus' historicitet og lidt om kirkens rummelighed og til sidst om klimaspørgsmålet, som er et, som ligger både Peter og jeg meget på sinden. Dagens podcast er optaget på Christiansborg, i et af de gamle lokaler, der er der, så der er nok lidt mere rumklang på i dag end tidligere. Men det giver måske den her udsendelse lige præcis den højtidelige klang, som den jo har fortjent, når vi har en biskop på besøg. Så god fornøjelse med min samtale med Peter Fischer Møller. Biskop Peter Fischer Møller, velkommen i Hvad tror du selv? Tak. Og vi skal starte med at finde ud af, hvad er det, du tror på? Så kan du forklare, hvad er du for en kristen? Jeg tror på Jesus Kristus som hele verdens frelser. Ja. Meget enkelt. Det var den korte. Så det vil sige, jamen, så kan vi starte med Jesus. Så han var Gud manifesteret i et menneske. Er det rigtigt forstået? Han er Gud, der møder os. Ja. Okay. Det er Gud, som er kommet til os og møder os. Så hvis vi er i tvivl om, hvem Gud er, og det har mennesker jo været igennem så langt tilbage, vi kan spore mennesker overhovedet. Hvis vi skal vide, hvem Gud er og hvordan Gud er, så skal vi holde os til Jesus. Okay. Og nogle af alle de andre, der siger, at de er Gud, eller taler med Gud osv., før og siden Jesus var der, at skal vi ignorere alle dem? Nej, det skal vi ikke. Okay. Gud manifesterer sig jo på utrolig mange måder. Altså, jeg tror jo, at verden er skabt. Det betyder ikke, at jeg ikke ved, at verden har udviklet sig gennem 14 milliarder år, måske fra et Big Bang. Og ja. Det betyder ikke, at altså jeg er selv naturvidenskabeligt interesseret og orienteret og er matematisk fysisk student, er gift med en biolog, har altid været optaget af naturen, var det amatør ornitolog som dreng. Så naturvidenskab, naturvidenskab har altid fyldt meget i mit liv og fyldt mig med glæde. Ja. Så for mig har der aldrig været noget modsætningsforhold mellem en religiøs tro og en videnskabelig tilgang til naturen. Godt, jamen, så har vi også den del på plads. Men så det er ham her, Jesus, der er jo lidt af det essentielle for at skelne dig fra en muslim eller en noget andet. Så tror du, at Muhammed var i kontakt med Gud? Jeg tror, Gud var i kontakt med Muhammed. Gud er i kontakt med os alle sammen. Men Muhammed sagde til folk, jeg har talt med Gud, han har de her regler for os. Ja. Talte han så sandt? Jamen, så firkantet synes jeg ikke, at vi kan tale sådan. Kan vi heller ikke læse vores egne tekster? Nej. Er det hvorfor ikke? Jamen altså, jeg mener, at det er meget mere frugtbart at prøve at gå til islams religiøse traditioner ved at sige, hvilken visdom er der i det? Hvordan kan det være? Hvad kan det fortælle os om et samfund det i den tid? Hvordan kan det? Hvad er det for en etik? Hvad er det for nogle værdier, det udfordrer? Hvad er det for en
et menneskesyn og et verdenssyn, det udfolder, og i hvilket omfang er det noget, som er med til at oplyse og udvide vores horisont. Mm. Det synes jeg er interessant, men jeg er ikke så interesseret i at gå ned og sige, var det nu rigtigt, når han sagde det eller det. Altså det er ikke på det niveau, at jeg synes, at eller jeg har et mellemværende med islam. Ja, fordi altså, regner du med, at Jesus var den sidste, der oprigtigt havde gensidig kontakt Nej. Til Gud? Nej. Vi tror jo faktisk som kristne i folkekirken på treenigheden. Treenigheden handler om, at Gud har manifesteret sig som skaber. Og det vil sige, at verden ikke bare er en tilfældighed. Er der bag den verden og det liv, vi ser, det univers, som vi er en del af, at der er en magt og en vilje, en kraft, som vi kalder Gud. Vi tror, at den magt eller kraft, inderste væsen har vist sig i et menneske, nemlig Jesus. Og vi tror, at Gud ikke har forladt os og verden, at Gud stadig er på færde i mellemrummet mellem os, i kærlighed mellem mennesker, i en åben samtale mellem os. Alle mulige vegne er Gud på færde. Og er det så i form af Helligånden? Ja. Okay. Så på den måde vil jeg sige, men Gud er på færde alle, altså rigtig mange steder. Så på den måde vil jeg ikke afskrive, at det handler ikke om, at der ikke er kommet nogen visdom efter Jesus. Altså. Okay, nej, men det er heller ikke det, jeg vil binde dig op på overhovedet. Nej. Men du kan godt høre, jeg er måske lidt glad for at tale om det meget konkret. Så Ruth Evensen påstår at være i kontakt med Gud, og at han giver hende nogle direktioner til, hvordan hun og hendes følgere skal leve. Jeg tør godt sige, at den køber jeg ikke. Vil du der også sige, at vi skal kigge på, hvad der er visdom at finde i Ruths bud? Jeg synes, at der er vi blevet udstyret med fantasi og følelse og forstand og sprog. Vi er sat til, og vi har fået en mulighed for at reflektere kritisk over, hvad der bliver sagt. Og der er mange ting på færde. Nogle gange er det folks magtbegær, nogle gange er det folks frygt, nogle gange er det folks vrede, nogle gange er det alt muligt andet, der driver mennesker, og det skal vi da ikke kalde helligånd. Tror du, det er i Ruth Evensens tilfælde? Jamen, jeg er da sikker på, at Ruth Evensen også kan være drevet af kærlighed. Det er ikke én ting. Det er ikke én ting, men nogle gange, og sådan er det ikke bare for Ruth Evensen, sådan er det for dig, Anders, sådan er det for mig, at nogle gange bliver det nogle andre dagsordner, der tager over. Okay, men helt konkret, er hun i kontakt med Gud, tror du? Jamen, det kan da godt være, at Gud er i kontakt med hende. Altså, i det omfang, at hun elsker sin mand, eller viser... Nej, her tænker jeg specifikt, i det omfang, at hun går til følgerne og siger, nu skal vi gøre sådan her, det her har Gud fortalt mig. Jamen, hvis nogen kommer og på den måde har, om jeg så må sige, tager patent på, hvad Guds vilje er, så bliver jeg altid meget, meget skeptisk. På nær, når det var Jesus... Ja, på den måde er Jesus, derfor er han det klareste billede på, hvem Gud er. Og hvorfor er der en undtagelse, når det kommer til ham? Fordi han var Gud. Han var Gud selv. Og hvordan ved du det? Ja, det er det, jeg tror. Altså, okay. Det er ligesom, det er ligesom en kerne i min tro. Yes, men nu er du, det er vel ikke bare sådan helt tilfældigt, at du tænker, ud af de 10.000 mennesker, der har påstået at være en form for messias eller profet eller lignende, der tror jeg på ham her. Jo have en eller anden ballast i forhold til alle de andre. Det har det, fordi jeg er vokset op i en kristen kultur. Det har det, fordi at mine forældre var medlem af folkekirken. Det har det, fordi jeg blev døbt som barn. Det har det, fordi at jeg gik til... konfirmationsforberedelse i Skovs Hoved Kirke og havde en klog og indsigtsfuld præst, som kunne, og derfor kunne den visdom, den dybde,
den altså den sandhed og den kærlighed og den inspiration, der ligger i hvad jeg mødte, hvad jeg har mødt i den bibelske tradition og i hvad Bibelen fortæller om Jesus, det har givet mig retning i mit liv. Ja. Det er derfor jeg holder mig til ham. Men okay, men alle de parametre, ja, kan vel være ikke fiktive, fordi jo ikke det nok, men det kan jo godt bare være historie. Altså, fordi et menneske, der vokser op med, at det er Sai Baba, der havde hele løsningen, vil sige det samme. Det har skabt mig, det har gjort, at derfor fulgte jeg Sai Babas, ja, lære osv. Ja. Det har rundet mit liv. Ja. Derfor er det ham, jeg tror på, var, havde en eller anden guddommelig kontakt. Er der noget som helst i din overbevisning om Jesus, der adskiller sig fra den her persons overbevisning om Sai Baba? Jamen, jeg er meget optaget af at lytte til folk, der har andre religiøse overbevisninger, eller folk, der ikke har religiøse overbevisninger, som du ikke har, forstår jeg. Fordi jeg tror, at jeg kan blive klogere af at høre, hvad det er. Men jeg vil også forholde mig kritisk til det. Mm. Og den kritiske instans, jeg har med mig, har jeg selvfølgelig fra det, som er kernen i kristendommen, som drejer sig om, at det er noget, som stemmer overens med, at du skal elske Gud af hele dit hjerte og din næste som dig selv. Mm. Er det noget, der stemmer overens med det, eller stemmer det ikke overens med det? Yes. Altså, den her kærlighed, en kærlighed, som hele tiden peger væk fra eller peger på det andet menneskes værdi og betydning og min forpligtelse til at værne den anden, værne også det øvrige skaberværk. Altså det er den drivkraft, som ja, gør, at altså som hvis jeg sidder i en dialog og med dig for eksempel, og vi sidder og du siger, det ved jeg ikke hvad du siger, men hvis du sagde, verden er bare en tilfældighed og mennesket bare en samling atomer og vi er i virkeligheden bare en overlevelsesmaskine, og du ved, den bedste egnede overlever, så vil jeg sige, det der, det vil jeg gerne på en eller anden måde give et modspil, fordi det synes jeg ikke stemmer overens med det billede af, hvad et menneskeliv i verden er, som jeg har fået med, ja, mig fra den tro, jeg har, nemlig at det er kærligheden, som er det styrende. Yes. Så lad mig prøve at følge dig i der, hvor du er her, og så vender jeg nok tilbage, fordi der er nemlig noget dybere, vi skal med hinanden. Fordi vi er fuldstændig enige om, at hvordan et menneske er kommet frem til, at vi skal være fælles om at være en menneskehed forenet i kærlighed til hinanden og med et fokus på vores overlevelse, for eksempel når det kommer til klima og politik, at vi prøver at finde ud af en fælles eksistens. Og hvis du så er kommet til den via Jesus, og en anden er kommet til den erkendelse via Sai Baba, og jeg er kommet til den via en naturalistisk forståelse, som den du lige udlagde, så er det helt fint i første omgang. Det vigtigste er, at vi er enige om målet og de vigtigste midler, nemlig kærligheden til hinanden og evnen til at lytte til hinanden. Under det, og sekundært kan man sige, så er der den der diskussion med, jamen hvordan er du kommet frem til, at vi skal være gode og kærlige ved hinanden? Og hvordan er jeg kommet frem til det? Hvordan er alle andre mennesker kommet frem til det? Og det er det, som jeg prøver at spørge til her, fordi jeg tror, vi to tænker rigtig ens på 95% af alting. Det er fordi, vi også har opvokset i den samme kultur. Det er det, ja. Så derfor er vi jo præget enormt meget af nogle af de samme grundlæggende tankegange og værdier, uanset nemlig, om man så kalder sig ateist, eller man kalder sig kristen. Fordi jeg kan så sige, jamen med hensyn til evolutionslæren og den stærkeste overlever osv., der vil jeg også sige, at menneskehedens enorme succes som art på jorden skyldes vores samarbejdsevner. Det er der, hvor vi er 35.000 hestehoveder foran en hver anden art. Det, at vi kan samarbejde bare om at have penge, og man kan stikke en person et stykke papir, og så er man enige om, hvad der lige er blevet udvekslet, er jo for vildt.
Og derfor så er det ikke bare den stærkeste overlever i en primitiv forstand, at vi står i en boksering osv. Det er den stærkeste flok, der overlever. Og det har afstedkommet en helt anden, hvad skal man sige, programmering i os, som gør, at sådan noget som næstekærlighed efterhånden er intuitivt. Og man ret hurtigt kan forklare et barn, hvordan man skal være for hinanden. Det er min vej til den forståelse. Giver det mening? Det giver mening, men det giver også anledning til modsigelse. Ja, fordi, okay, det får fordi, ja, fordi det så giver et, altså, det her er jo en naturalistisk tilværelsesforståelse, som er udviklet af en tankegang, som måske i vores kultur har sit udgangspunkt i industrialiseringen og oplysningstiden. Det har sit udgangspunkt i en forestilling om naturen som materiale, altså, ja. Og som ressource, og ikke naturen som noget, der har en værdi i sig selv. Jeg synes, det er det her, det handler om, ja, vi er utroligt dygtige til at klare os, for i virkeligheden i en nærmest fjendtlig natur, eller i hvert fald på en klode, som først for alvor giver mening og bliver til noget, når vi former det her materiale eller de her ressourcer til noget, vi kan bruge til et eller andet, til okay, vores overlevelse. Og derfor mangler man simpelthen, jeg synes, man mangler et blik på, hvis man har sådan rent naturalistisk syn, så mangler man en forestilling om naturens egen værdi. Altså den skønhed og den rigdom og den overflod, det har jeg hørt. Men må jeg svare igen her? Ja. Fordi det sidste synes jeg er lodret forkert. Ganske enkelt. Ja. Naturen får ikke mere værdi af, at vi mennesker manipulerer med den. Hvilket, det er jo det, vi gør, når vi bygger noget, når vi er her, når vi brænder. Og det tror jeg ikke, at nogen, i hvert fald som udgangspunkt i naturalismen, vil påstå. Det er ikke en del af selve den isme. Der kan være nogen, der synes, at menneskets manipulering af naturen er værdiskabende. I hvert fald med BNP-fetishister måske, ikke? Men en naturalist vil sige, at altså en mennesketom egen har lige så lidt værdi i det, vi ikke sætter værdi på det, som alt muligt andet. Og man kan godt, altså fordi det, du prøver at kommunikere, det er den der, at det mangler lidt romantik, når naturalismen. Fordi det var en lidt negativ setting, du starter ud med at sige, at når man ser sådan på verden, så mister den værdi. Det var sådan, du sagde, ikke? Det vil sige, at jeg synes, det kan blive reduktionistisk, at vi kommer til at se verden primært som ressourcer og materiale. Ja, det er der, den bliver negativ. Ja. Fordi der er ingen grund til at sige ressourcer og materiale i naturalismen. Der er bare noget til, at det er det her, der er. Og det kan så formes. Og det får ikke som sådan mere åndelig værdi af at blive formet. Det kan blive mere praktisk for os. Det kan blive mindre eller mere smukt af det. Men det der værdispørgsmål er der ikke i det, og man er ikke nødvendigvis en type, der tænker, det er ressourcer og ting, jeg skal bruge, bare fordi man er naturalist. Nej. Det er udelukkende spørgsmål om, hvilken filosofisk base man har, og hvorfra man så får sit verdenssyn. Fordi en naturalist kan jo snilt være en person, der så mener, at vedkommende kun må spise nedfaldsfrugt og aldrig må slå en myre ihjel eller lignende. Netop ud fra det naturalistiske synspunkt. Og hvor den det er lidt nysgerrig på. Det er jo fordi, at naturalismen simpelthen bare... Det kan med et paradoksalt begreb næsten helliggøre, at det her er alt sammen liv og skabelse fra en fuldstændig tilfældig udvælgelsesproces, som evolution og naturen er. Og derfor må man ikke påvirke det mere, end man har brug for. Hvor man vil, sådan nogle mennesker vil sige, at alene det at bygge huse og civilisationer, som vi har gjort, er at påvirke alt for meget. Naturalismen leder ikke nødvendigvis til en idé om, at vi så dermed skulle være det heles hersker eller bestemme over det. Nej. Men det, fordi det er lidt en vinkel, jeg synes, jeg hører tit, som ikke er helt fair. Nej, men det som jeg bare advokerer for, altså det er, at der er plads til en undren. Ja. Der er plads til en undren, og at der er plads til en, altså netop det at tilkende naturen værdi
Altså det at sige, det har værdi i sig selv, altså helt bortset fra, hvilken brugsværdi det måtte have ja. For mennesker. Og nu tager jeg bare min egen kikkert, ikke? Altså den glæde, det er at se en fugl, følge en fugl i flugten, eller min kone er botaniker, altså den skønhed, der ligger i blomster, altså det at, jeg synes, at det at vide, at ting har værdi i sig selv, jeg synes, det svarer, på den måde svarer det til min egen erfaring. Altså, jeg har en erfaring af, at det her, det er noget smukt og værdifuldt, dyrebart, som kalder på at jeg værner om det, eller og lade det være i sig selv. Lad mig prøve at se, om jeg kan møde dig på den tanke. Men det er mere for at sige, den her tanke synes, er for mig knyttet til tanken om skabelse. Ja. Altså, at Gud så, at det var godt. Altså, bevidstheden om, at verden har værdi i sig selv. Jeg synes, at det er noget af det, som vores kultur lige nu faktisk lider under. At vi ikke gør. Altså, at vi faktisk behandler alt for meget af verden som materiale for menneskelig aktivitet. Så derfor er det her, derfor mener jeg, at et religiøst poetisk sprog kan være med til at genfortrylle verden. Du kaldte selv verden, eller du talte om, at den var hellig. Men i virkeligheden, det er en genfortrylling. Det tror jeg, vi har brug for vi værner kun om det, hvis vi holder af det. Grundtvig sagde, at den har aldrig levet som klog på det, blev han først, der havde kær. Det starter med kærligheden. Hvis ikke vi på en eller anden måde får en kærlighed til naturen, så kan alt det andet, det bliver sådan meget forstandsmæssigt, at nu skal vi sandelig også passe på det af den ene og den anden grund. Ja, jeg bliver næsten nødt til at skuffe nogle lyttere nu, som havde måske håbet på mere konfrontation til at starte med. Det her, synes jeg, er en ret spændende afstikker, fordi jeg vil rigtig gerne møde dig. Men fra det andet synspunkt, altså når jeg sidder og ser Planet Earth og David Attenborough, han tager jo altid udgangspunkt i, her er omgivelserne. Ja. Her er et sneklædt landskab, eller her er en grotte, hvor kun flagermus og kakalakker kan bo. Altså, og så viser han, nu er det sneklædt landskab, så er der den her rev, og den har så store ører, og så kan den finde ud af at hoppe op og se en mus, der er helt nede under 50 cm sne og alt sådan noget der. Eller her er der en fugl, som altså lige så stille er blevet indrettet til præcis det her sted. Det synes jeg er vanvittigt fascinerende. At et eller andet sted se de her atomer er blevet samlet i den her konstellation, i den her tid, i det her miljø. Og om en million år er de atomer et helt andet sted, samlet på en anden måde. Og som Carl Sagan, astrofysikeren, som hvad kan man sige, er en af vel de spirituelle forbilleder i naturalistbevægelsen, siger, at vi er alle sammen lavet af stjernestøv, og det er så i 80-100 år midlertidigt manifesteret i den krop, du er, og i sin allermest vanvittigt komplicerede og for os stadigvæk ukendte funktion, det der skaber bevidstheden inde i din hjerne. Og mere er der sandsynligvis ikke til det. Vi kan i hvert fald ikke komme i nærheden af at forstå mere af det lige nu. Så værdsæt det. Altså, så jeg kommer til samme sted som dig, tror jeg, men det er bare udelukkende ud fra den naturalistiske tanke om, mand, hvor er det vildt, at alle de her atomer er lige nu er samlet i Anders manden, og det skal jeg bare værdsætte, og prøve at få noget fedt ud af. Og det er jeg, og det er jeg jo rigtig glad for. Jeg vil sådan set også, jeg synes også, at det er godt gjort, at det der Andersmand er blevet sammensat, og tak, fordi vi får mulighed ovenikøbet for at tale med hinanden. Jeg har faktisk skrevet en lille blog, som ligger på Roskilde Stifts hjemmeside, der hedder Stjernestøv, og som netop er sådan en refleksion over, hvor er det dog fuldstændig vildt, den her proces, som men det er klart, at min undren går lidt i en anden retning. Ikke hvor er det vildt, at tilfældigheden har ført det her til,
men en taknemmelighed over, hvor er det dog, utroligt, at vi på den måde er at vi er en del af den her, af det her univers. Mm. Altså den her samhørighed med først og fremmest andre mennesker, naturen, men altså faktisk med hele universet. Hvor er det, hvor kalder det på vores undren, ja, og taknemmelighed? Og det vi jo så, det eneste vi to sådan set er uenige om, det er processen, hvormed vi er kommet hertil. Hvordan er det sket? Ja, ja. Har der været en hensigt bag? Det er jo sådan set det, du tænker. Eller hvad? Er der en eller anden form for intention med vores eksistens? Der er i hvert fald et kærligt nærvær. Mere end der er en intention. Jeg tror ikke, jeg tror, der er en kreativitet i det her. Det synes jeg også er noget af det, der kommer til udtryk. Altså hvis vi nu vender tilbage til Jesus og det. Den historie, som man fortæller om ham, det er jo meget, meget karakteristisk i kristendommen. Vi har intet, der er skrevet Jesus. Det er alt sammen nogen andres opfattelse af, hvem han var. Mm-hmm. Så det er, så kristendommen er, har fra begyndelsen af været en fortolkningshistorie. Her er et menneske, vi er kommet til tro på, at Gud er på færde i ham. Det har vi gennem det, han sagde, det han gjorde, den skæbne, han fik. Det, vi troede var det helt store nederlag, viste sig at være det fuldstændig modsatte. Den her historie har man der skal så... Der skal vi lige sørge for, at læserne tænker, at det, at han dør og ikke redder jøderne fra romerne, det er det første nederlag. Ja, nå, jamen, det var det. Nederlaget var, at han... Nederlaget er jo bare, at hans tilhængere troede, at nu skulle det nye, altså Guds rige bryde igennem. Og så blev det ikke sådan, som de havde troet. Og det så ud som det helt store nederlag, som det jo er, når et menneske bliver dømt til døden, som både som landsforræder, eller som oprører, og som Guds bespotter. Og så dør han med et skrig på et kors. Altså, hvor festligt er det, helt ærligt? Jamen, altså, så man redigerer, altså det er jo der, hvor vi vil sige, så redigerer man fortællingen, og finder på en ny fortælling om, hvad han så var. Ja, men det kan godt være, og det er der jo ingen, der kan bevise, heldigvis. Det er så sandt, at ingen så, hvor herre ud af graven gå. Faktisk er det jo også en point i det her. Det her er noget, der er til tro. Der er noget af det, som vi ved noget om, som der er fuldstændig overvejende sandsynlighed for, ligesom der er for alt, hvad vi ellers ved i historien om hvem Jesus var, hvad han sagde, hvad han gjorde. Men det at tro på, at det var Gud, der viste sig i ham, og at det, om jeg så må sige, manifesterede sig i, at det, der så ud som det endelige nederlag, nemlig hans død på korset, at det endte med at vise sig at være den ultimative sejr, ja, nemlig den selvhengivende kærligheds manifestation i verden. Sådan som det så kommer til udtryk, da de kommer til hans grav. De fortæller i hvert fald historien på en måde, også meget selvafslørende, fortæller de historien på en måde, at de havde selv troet noget helt andet, og de bliver fuldstændig overrasket, da de kommer derud. Der er ingen, der regner med, at der er noget som helst andet at komme til en grav, hvor de har lagt ham, og et lig, der ligger der, og som skal gøres i stand. Og så bliver de fuldstændig overrasket over, hvad de møder. Og det bruger de så deres liv på at fortælle videre. Ja. Altså, det er jo ikke... Altså, man kan sige det er jo det, som er... det er den... Ja... det er derfor, den historie stadigvæk bliver fortalt. Det er derfor... kraften i den historie kommer jo fra de mennesker, som bliver overbevist om, at jo... så var det alligevel rigtigt, hvad han havde sagt. Så var det alligevel den dybeste sandhed om det at være menneske, det var at glemme sig selv i forhold til den anden. Så var det... Altså, vi kan tale længere om, tror jeg, årsagen til, at den historie står så stærkt i verdenshistorien, om det lige er dens eventuelle sandhedsværdi, eller fascination af moralen i den. Men jeg vil hellere høre... Hvordan ser du på genopstandelsen? Genopstod Jesus fysisk som menneske, eller er det en mere symbolisk forståelse, du har?
Jamen, vi kan ikke reducere det i hvert fald til noget, der er naturalistisk. Altså, nej, det er langt på den måde. Altså, jeg synes nogle gange, når man taler... Vi er på en eller anden måde i miraklernes arena. Men ja, det er et mysterium. Altså, de gamle kaldte det et mysterium. Det betyder, det er noget, som er utilgængeligt for den menneskelige forstand. Altså, et mysterium er noget, der ligger ud over, hvad det lader sig gøre for et menneske at forstå. P.T. Ja. Ja. Men det... Så altså nogle gange, når man har drøftet det her om opstandelsen... Men jeg er lidt ligeglad med manden. Hvad tænker du? Ja, jamen nu... Jeg prøver bare at skyde mig ind på det, fordi der er det... Opstod han, eller opstod han ikke? Og så er det reelt, eller er det symbolisk? Og så er det, som om man tænker, kunne vi have... Bare tænk, hvis vi havde haft et overvågningskamera. Tænk, hvis man... Hvor havde det dog været fantastisk, hvis man nu lige havde husket at sætte det der... Eller nogen havde skrevet noget ned på det tidspunkt. Det havde også været fedt. Ja, men folk... Men altså, den der fornemmelse af, at sådan en journalistisk reportage eller et overvågningskamera... Nej, så kan vi se, det var rigtigt. Det var rigtigt. Men der er en dyb pointe, mener jeg, i, at det her, det er... Man fortæller alt muligt andet om Jesus, men netop selve opstandelsen er man meget tavs om, og det er meget forskelligartet historie, der fortælles om det, fordi det her er noget, der unddrager sig vores begreber. Paulus taler om, at det er et åndeligt legeme. Altså, man prøver på en eller anden måde med, vi prøver altid med de begreber og de ord, vi har, og se at begribe det, vi ikke forstår. Men det er altså noget, efter min dybe overbevisning, noget, som vi ikke på den måde kan få ind i sådan en naturalistisk forståelse. Jamen, det er der heller ikke nogen, der regner. Ikke før end i hvert fald, at naturalismen kan påvise ånder eller spøgelser eller et eller andet. Men derfor er jeg også skeptisk, for eksempel overfor altså dem, som så synes, jamen, her har vi Jesu svedet, eller her har vi ligklædet fra Milano, og det er næsten som en fotografisk gengivelse, og ja. Så prøver man på en eller anden måde sådan pseudovidenskabeligt at bevise opstandelsen. Det synes jeg er en fuldstændig kortslutning af det her. Ja, det er jeg glad for, at vi er enige om. Men jeg bliver ikke helt klogere på, hvordan du forstår opstandelsen. Altså, og du behøver ikke at reducere det helt ned til i, jamen, x, y, z, Anders, det er sådan her, jeg regner med, at det skete. Men kan du blive lidt mere konkret omkring, hvordan du selv personligt forstår den her historie, som er afgørende vel, ja. For din overbevisning, ja. At Jesus genopstod? Ja. Jamen, det er jo noget af det, som vi siger hver søndag i kirken, i trosbekendelsen, at vi tror på at Jesus er korsfæstet, død og begravet, nedfaren til dødsriget på tredje dag, opstanden fra de døde, opfaren til himmels. Og vi tror på kødets opstandelse. Og hvad betyder kødets opstandelse? Præcis. Det handler om, at det vigtigste i menneskers liv, det er det, der udfolder sig imellem os. Det er, og hvad det har det med hans opstandelse at gøre? Ja. Det handler om, at den måde, vi har med hinanden at gøre, det er som kroppe. Altså, det er fordi, du sidder der og har en stemme og har en krop, og jeg kan se dig, og jeg kan høre dig. Og det er derfor, at noget kan være på spil os imellem. Det er derfor, kærlighed kan være på spil mellem mennesker. Det er derfor, venskab kan være på spil mellem mennesker. Vi forholder os til hinanden som kødelige, kropslige, levende væsener. Det som Jesu opstandelse er udtrykker eller er manifestationen af, det er at dette relationelle nærvær, som folk oplevede sammen med ham, at han var et menneske, som gav dem
tillid til, at de selv var værdifulde, som, kritiserede deres uretfærdighed, som tog dem med i fællesskabet. Det gjorde han som et fysisk nærværende menneske. Det er de her relationer. Efter han var død. Det gjorde han som levende, mens han gik på jorden. Og det oplevede de efterfølgende også, at den relation blev opretholdt. Og den relation kaldtes frem imellem dem. Det er altså, for mig at se, at det her helt afgørende for at holde fast i netop det relationelles afgørende betydning i mennesket. Men alt det, du siger der, hvis Jesus' genopstandelse skal forstås relationelt i forhold til hans følgere, ja. Er min far så ikke, når døde han sidste forår, genopstanden i mig, i det, at jeg fortsat lever ud fra nogle af de ting, han delte med mig? Men han er heldigvis ikke kun dig. Nej, han har også sat sig i andre. Og jeg har selv store dele af mig, som han ikke vil være enig i. Men det er, han også. Men hvordan adskiller Jesu genopstandelse sig fra det, der så vil være min fars relationelle genopstandelse i form af alle os, der kan huske ham? Jesu opstandelse er manifestationen af, når vi siger, det er et mysterium, så er det ikke bare, at det er utilgængeligt for, på den måde, eller uudtømmeligt i forhold til forstanden, så er det også, at det rummer altså en kæmpemæssig betydningsmangfoldighed. Så derfor er det svært at reducere opstandelsen til én ting. Det bliver jeg heller ikke. Prøver at tale om opstandelsen, så er det selvfølgelig sådan det er noget, vi prøver at nærme os noget, som vi ved, vi aldrig forstår til bunds. Noget af det, jeg prøver så at sige om det, det er, hvis vi for eksempel i forhold til det at sige, hvis han kun er symbolsk, hvis det kun var, om jeg så må sige, at hans idéer levede videre i os, eller et eller andet, så bliver det os, der er kilden til det her. Vi bliver ligesom, det handler om mig og min selvforståelse på en eller anden. Jeg tager det her med mig ind i min selvforståelse. Og der vil vi så, altså så vil han blive blot endnu en spiller i vores idéhistorie, sammen med Sokrates og Aristoteles og Karl Marx osv., så vil man sige, jamen Jesus' idéer, de havde også noget, præcis. Og det bruger vi så. Præcis. Men han er noget ekstra. Ja. Og det er fordi, nu har vi lidt, jeg føler, at du, jeg tillader mig at sige, jeg synes, du svarer lidt vagt omkring det her. Hvorfor er han noget ekstra? Fordi han opstod. Og hvordan var hans opstandelse større noget andet, end blot at idéerne lever videre i relationen til mennesker? Det er jo en manifestation af at du ikke kan skille det materielle fra det åndelige. Altså det handler om sammenhængen mellem det materielle og det åndelige. Hvis vi går tilbage i historien, så kan vi jo se, at det som kristendommen i de første århundreder er op imod, det er først et opgør, kan man sige, med det, man kalder gnosticismen. Altså forestillingen om, at den her materielle verden i virkeligheden er en verden af en lavere værdi, og at det egentlige liv er et liv, hvor vi frigør os fra det materielle. Gnosis, altså at vi frigør kundskaben og visdommen fra den binding til det materielle. Ja. Og der må man sige,
Det bliver jo så et afgørende opgør i kristendommen imod eller i forhold til den her gnosticisme, hvor man sagde, sådan var det ikke. Altså prøv at se på, hvordan Jesus var. Han sagde ikke til folk, at de bare skulle at det åndelige var det, som var det egentlige, og at denne verden med al dens bryderier og lidelse og problemer, at den skulle vi bare lægge bag os. Tværtimod, altså når der var en syg, der blev båret til ham, så sagde han ikke bare, dine synder er der forladt. Han sagde, tag din ting og gå. Altså, han tog det fysiske, materielle, relationelle liv på jorden helt alvorligt. Ja, så det kan man sige, det er i modsætning til en sådan rigtig dommedagsreligion, hvor det handler om at præstere i det her liv, så du kommer til det rigtige næste liv. Ja. Der gik han ind og sagde, det er det her. Brug det her liv. Prøv lige at se, det er det her værdi, det her liv har værdi. Den enkelte tigger, eller den enkelte prostituerede, eller den enkelte det der med at tilkende dette her liv her og nu værdi. Så det var den ene del af det. Fordi det er igen kun et bidrag til idéhistorien. Det er ikke noget, der gør ham til noget særligt i forhold til de andre bidragsydere i idéhistorien. Det her, vi stadig leder efter, det er, hvorfor er Jesus noget særligt? Ikke bare, at hans idéer var gode. Hvorfor er den her opstandelse, som den er jo afgørende for, at Jesus var noget særligt, noget ekstraordinært. Men det handler om bevidstheden om ikke at, altså Guds nærvær Guds nærvær i forhold til det var så den næste del af idéhistorien. Det var så et opgør med det man kaldte arianismen. Der hvor man altså siger, jamen fint nok, og Jesus var en fantastisk profet og filosof eller vismand eller hvad han var, men lige Gud var han alligevel ikke, og lige sådan helt fordi sådan en Gud kan jo ikke dø på et kors, og det kan I jo selv tænke jer til, altså det giver jo ikke nogen rigtig mening, og det at fastholde, jo, han var både Gud og menneske, bliver helt afgørende i kristendommen for at fastholde også Guds, altså det her forkyndelsen eller troen på, tilliden til ordet om Guds nærvær hos os midt i et liv, som også er præget af lidelse og meningsløshed og alt muligt andet. Og nu er jeg nødt til, altså fordi det ved jeg godt, jeg ved godt, hvad det giver, eller jeg har en idé om, hvad det giver af overbevisning hos dig og andre, der siger god for den her indsigt, at Jesus var noget særligt. Men det, jeg leder efter, er, hvorfor? Hvad er det, der indikerer, at det her var noget ekstraordinært i dine øjne? Jeg er ked af at sige, du har nærmest brugt et kvarter på ikke at svare, hvorfor det er noget ekstraordinært. Men det handler om, at det kan du ikke, du kan kun sige, det har den overbevisningskraft. Altså, det har den overbevisningskraft. Det havde det på de første, som så det og kom til hans grav påske morgen og blev overbevist. Det har den overbevisningskraft på mig, som har fået lov at møde den her historie og tage den til mig, at der er ikke noget bevis på den måde. Du kan på den måde ikke bevise, at Jesus var noget andet. Altså, det er måder at udtrykke den enestående betydning, han havde på. Og det er ikke noget, vi tillægger det. Det er noget, som ligger, og man så må sige, påstanden er, at han opstod. Altså, det er ikke os, der lader ham opstå i vores erindring, som vi kan lade en Karl Marx eller min faster guderen opstå i min egen bevidsthed og lade mig inspirere af det, de pågældende betød for mig. Men det her, det er en, der er påstanden og erfaringen. Det er, at det her, det er noget, som ikke er noget, jeg holder fast på, men noget, der holder mig fast. Ja. Så der er en påstand, som du i hvert fald tror mere på, end jeg for eksempel. Ja, muligvis. Ja.
Ja, det er det, jeg helt tror jeg. Det kan vi ikke godt sige. Det er sådan fuldstændig snorlige. Det gør du, fordi jeg køber ikke, at Jesus genopstod på nogen som helst anden måde, end idéerne bestod. Ja. Nagte, som jeg heller ikke køber, at Mohammed red til himmels på en form for flyvende klovdyr eller hest. Som jeg heller ikke køber, at Sai Baba lavede mirakler. Og jeg køber heller ikke, at Torben Søndergaard uddriver djævler fra nogle mennesker. Og jeg formoder, uden du behøver forholde dig til det, at vi er enige om, at de tre mirakeleksempler, jeg kom med lige der, dem tror du heller ikke på, men du tror på, at Jesus gjorde noget ekstraordinært i den der opstandelse. Og her et kvarter, tror jeg, efter at jeg første gang stillede spørgsmålet, forstår jeg stadig ikke, hvad det er, du, Peter Fischer Møller, synes var ekstraordinært ved den opstandelse. At den opstandelse udfordrer den allerdybeste sandhed, der ligger i hele den historie, vi har fået fortalt om Jesus. Hans ord, som de er gengivet af evangelisterne, hans gerninger, som de er beskrevet, de værdier, ikke mindst den selv opoffrende kærlighed, som var kernen i hans budskab. Opstandelsen bliver, om jeg så må sige, den manifestationen af, at det her, det er den dybeste sandhed om Gud og om det at være menneske i verden. Og det er derfor, jeg tror på Jesus og ikke på Sai Baba eller på nogen andre. Ja. Så det er der er ikke så meget andet at sige om det. Jeg må nok jeg har også lært i den her podcast, at nogle gange, så må vi lade lægge. Men det var en ret spændende rundtur at tage her. Hvem var evangelisterne? Hvem de var? Hvem tror du, Lukas, Matthæus, Johannes og Markus var? Jamen, det... Var det de fire, der har skrevet de evangelier? Det var ikke fire... Altså... Vi kan jo se dem alle vegne i kirke, der sidder de med Matthæus med mennesket, og Lukas med oksen, og Markus med løven, og Johannes med ørnen. Og det var ikke fire mænd, der sad og skrev. Det er nogle fortælletraditioner, som har fortættet sig omkring, at på et tidspunkt, hvor man var ved at miste, og hvis man må sige, den direkte forbindelse med de første øjenvidner til de her historier. Der har man haft et behov for at få det her skrevet ned. Man havde jo en forestilling om, at man levede i de aller sidste tider. Ja. Vi kan høre det hos Paulus. At der og det er ikke fordi, jeg vil sådan sige, at daltidens forlægger-business skal have de samme standarder som i dag, men kan vi godt tale højt om, at de her evangelier er ikke skrevet af Markus, Lukas, Matthæus og Johannes? Det er de helt sikkert ikke. Godt. Fordi vil du så medgive for mig, at det er lidt et problem, at det i nogle frikirkekredse bliver opfattet sådan og lært videre til børn og voksne, at de fire mennesker vitterligt var evangelisterne? Men det er et problem, hvis vi bliver alt for firkantede. Men er det ikke for firkantet at sige det? Jo, altså man kan sige, at det... Til med, når du vil medgive mig, at det er decideret løgn. Jeg vil ikke sige... Altså, det er dig, der lægger ordet løgn på bordet. Det siger jeg ikke. Jeg siger, at traditionen har fortalt det sådan her. Der ligger utvivlsomt i traditionen en viden om, at der var nogle af de her fortælletraditioner, stammer der helt sikkert tilbage til nogle af apostlene. Og det, at man har givet evangelierne navn, som man har, har jo at gøre med, at der faktisk var en række forskellige mennesker, som oplevede det, de havde hørt og set og deltaget i sammen med Jesus forskelligt. Okay. Og det, synes jeg, er noget af det mest fantastiske ved kristendommen, det er, at man ikke kun har én beretning om, hvem man var, men netop har forskellige beretninger, som fortæller, at det her, det kun er noget, vi kan forholde os fortolkende til. Det er ikke én
historie, som udtrykker en sandhed, vi kan tage sådan og måle op en til en. Men det er en historie, som altid... Gud blev menneske, Gud blev ikke en bog, Gud blev ikke tryksfærdig på papir, og vi bliver altid, hele tiden, det bliver man dengang, og det bliver vi stadigvæk nødt til at forholde os fortolkende til det. Og hvis vi tror, at vi har på en eller anden måde uddestilleret den endelige sandhed om det her, og stiller os op og siger, at det her, det er den endelige sandhed om kristendommen, så er der meget stor sandsynlighed for, at vi rammer helt ved siden af. Godt, så lad mig prøve at tegne et eksempel. En apostolsk præst fortæller en 10-årig, at evangelisten Markus skriver sådan her. Han så det ske, han skrev det ned. Det er en problematisk overlevering af noget information til et ung menneske, der ikke har en chance for at forholde sig så kritisk til det, som du lige gjorde. Men vi bliver bare nødt til at sige, at der er nogle ting, som... Nej, det vil jeg ikke synes var særlig problematisk at sige. Prøv en gang at høre, det er historien, som Markus har fortalt. Sådan har jeg da også hørt det, da jeg var barn. Men det er jo ikke rigtigt, at Markus... Jamen prøv at høre, der er der rigtig mange ting, der ikke... Som vi tager ind på en måde som børn. Og som vi så tager ind på en anden måde, når vi bliver teenager, og som vi tager ind på en tredje måde, når vi er dig og mig. Man skal da have mulighed for at tage ting ind. Du skal da kunne synge som barn om engle. Så kan du forholde dig på et eller andet tidspunkt kritisk til, hvad engle er. Men der er der masser af ting, man gerne må tage ind, fordi det der svarer til hvad du kan fatte som barn, hvad der taler til dig som barn. Grund vi har en meget smuk formulering om det her med, altså han siger jo at menneskets erkendelse er trefoldig, den består af fantasi og følelse og forstand. Altså, vores erkendelse er bestemt ikke kun forstanden, men fantasien eller indbildningskraften, det at udkaste billeder, som er, om jeg så må sige, dem, vi prøver at forstå verden igennem, det er noget, som særligt hører barndommen til. Og han siger, et barn når næppe længere som voksen, end det drømte sig til som barn. Så derfor er der bare nogle... det er klart, hvis du prøver at bruge det og fortælle, at det er Markus, der har skrevet det, som en argument for, at hver eneste bogstav, der står her, det er sandhed, og det skal du rette dig efter. Hvis man gør det, så misbruger du det. Men hvis du fortæller historien om, at det er Markus, der har skrevet det, så har jeg ikke spor problemer med det, fordi... Et lille barn er ligeglad med tekstkritik. Det kan vi blive meget interesseret i, når vi bliver ældre og sidder og nørder med teksterne. For et lille barn er det historien, som er det vigtige. Og der, for det lille barn er noget af det, der, eller et mindre barn, der er måske noget af det, der er interessant. Det er, tænk, vi har tre forskellige historier, der er fortalt. Og de her historier, de er altså fortalt af nogen. De er ikke fortalt af ham selv, de er fortalt af nogen, der har mødt ham, som har oplevet ham. Men og det har vi jo lige stoppe. Vi ved ikke, om evangelisterne har mødt ham. Vi ved, for vi aner ikke, hvem de var. Jamen, vi ved helt sikkert, at der er en gruppe folk, der har fulgt ham. Vi ved helt sikkert, at de har fortalt historier videre. Vi ved, at de er blevet samlet. Og derfor er der en meget stor troværdighed i de her historier, som også, selvom de kommer fra forskellige kilder, så har de meget til fælles, selvom de også er forskellige. Så vi ved helt sikkert, at nogle mennesker har fulgt Jesus. Så du regner Jesus' eksistens for at være historisk påvist? Fuldstændig. Okay. Det er ikke det mindste øjeblik i tvivl. Det er ikke, fordi jeg er Jesus fornægter. Nej. Men jeg mener ikke, at man kan sige, at der foreligger historisk evidens. Men der foreligger lige så meget historisk evidens for, at Jesus lever, som at Sokrates har levet. Altså, jeg synes, det er... Nej, fordi Sokrates har vi øjenvidende beretninger fra, som er nedskrevet fra Platon. Der er ikke nogen elev af Jesus, der satte sig ned og skrev, Jesus sagde sådan og sådan og sådan. Der er mennesker længe efter. Ikke længe efter.
Nej, ikke længe efter. Det er ikke rigtigt. Altså, Markus evangeliet er 40 år efter, cirka, ikke? Men det er ikke længe efter. Det er mands minde. Altså, er du skrevet noget ned omkring over 70? Men nu er det, fordi du sammenligner det med Sokrates. Jamen, jeg sammenligner det med, at alle historiske skikkelser, som ikke, om jeg så må sige, selv har efterladt sig skriftligt materiale, dem har vi kun viden om, via det andre har fortalt og bevidnet. Så derfor synes jeg synes på en eller anden måde, det den diskussion, synes jeg ikke i virkeligheden er så forfærdelig interessant. Det kan jeg også medgive, men det er bare lige, når man citerer Sokrates i dag, så er man nødt til at sige, det er Sokrates gennem Platon, ja, hver gang. Ja, og derfor siger du, det er Jesus gennem Markus, eller gennem Markus tradition. Og der er det jo vigtigt at sige, jamen, det er Jesus, ja, gennem Markus tradition. Ja. Der er nogle epistemologiske, vidensmæssige spring her, som jeg synes faktisk er vigtige. Og det kan godt være, det er mig, der er mere nøjeregnende end dig, at når man sætter sig ned og kigger på et barn og siger, Jesus sagde sådan her, fordi det sagde Markus. Nej, jeg siger ikke. Jeg siger aldrig, at Jesus sagde sådan her. Nej, men det var det eksempel, jeg mener med den apostolske præst, der siger det til et barn. Og det synes jeg er mange vidensmæssige spring at tage uden nogen forbehold, når man fortæller noget til et barn. Men hvis du bruger det som på en eller anden måde et forsøg på at støbe noget i beton, som faktisk ikke skal støbes i beton. Altså noget, som er kød og blod. Og du synes ikke, at præsten her støber noget i beton, som er lidt ufint? Ikke hvis han siger, nu skal du høre, hvad Markus fortæller. For så fortæller han netop, at det er noget, nogen andre har fortalt om Jesus. Og derfor måske det vigtige i det. Men det bliver fremlagt som en øjenvidende beretning. En til en. Ja, nu skal jeg ikke diskutere, hvad han har sagt. Men pointen er, at det er noget, som er fortalt af... Det er fortalt og nedskrevet på et tidspunkt, hvor der stadigvæk har været øjenvidner, der har levet. Vi ved, at Paulus er øjenvidner og fortæller om... Mødte Paulus Jesus? Nej. Nå, okay. Bortset fra i det syn, han havde, så mødte han ikke Jesus, men han er jo omgået dem, der mødte ham. Paulus har omgået Peter, han har omgået Jakob, han har omgået, det kan du se. Altså, så på den måde er det, men når du ikke har sat dig ned og skrevet det, når der ikke var nogen, der satte sig ned og sagde, nu sætter vi os og skriver det, så er det fordi, at det her var jo noget, der, du levede i en forventning om, at du levede de sidste tider. Hvis du lever i de sidste tider, så sætter du ikke ned og laver et referat, vel? Altså, så er det noget andet, du har gang i, når Paulus skriver. Det vil også gøre den sidste nadverbillede frygtelig kedeligt, hvis der sad en gut ude i kanten, og nøgtern skulle notere hele tiden. Ja, ja, ja. Sådan var det ikke. Det her, det handlede om personligt nærvær. Og så er det først, da den første generation af vidner, dem der havde fortalt de her historier, fordi de var blevet livsvigtige for dem, så livsvigtige, så de ovenikøbet satte deres liv på spil for at fortælle dem videre. Da den generation er ved at uddø, så er man godt klar over, og han er ikke kommet igen. Og dommedag er ikke sket. Dommedag er ikke sket. Så begynder du at få en skriftlighed, eller samle de enkelt udsagn, du har liggende. Og noget af det kommer, altså, folk har fortalt, nu skal I høre, det var det her, Markus sagde, og I ved, Markus, det var ham, der var Paulus' medarbejder, eller det her, det var det, som Matthæus, det var en af disciplene, det var det, sådan er det, har der været, og sådan er der jo masser af overlevering, der har været i, altså, for 2.000 år siden, det er foregået. Men når historikere overleverer de ting, så medtager de vidensmæssige forbehold, men, kilderne og de... Ja, ja, men er det for meget at forlange? Men det gør du. Du kan jo, hvis du læser teologi på Københavns Universitet eller Aarhus Universitet eller hvad, så får du hele den der pakke med. Men når jeg går ud og hvis jeg fortæller bibelhistorie til mine børnebørn, som er 3 og 6 og 8 år, så sætter jeg mig jo ikke og fortæller teksthistorie. Så fortæller jeg historierne, for det er det, de er optaget af. Men bøvlen er stadig, at jeg kan støde på min egen mor for 3-4 år siden. Mig selv, indtil jeg var i midt 20'erne, troede, at evangelierne var øjenvidende beretninger skrevet af
Markus, Matthæus, Lukas og Johannes. Men de gør dem bare ikke det, mindste smule mindre værdifulde for mig. For dig måske, for os andre, gør det noget, når man lige pludselig finder ud af, altså, jeg tror da nok, min mor blev lidt sur og sagde, hvorfor er der ikke nogen, der har nævnt det? Så sagde jeg, jamen, de lærer det henne på teologi, de fortæller det bare ikke videre til jer nede i kirken. Hvor jeg tænker, det burde lidt være måske en formidlingsmæssig pligt, at man lige var lidt redelig omkring, hvad ved det, vi egentlig? Det synes jeg faktisk, vi er. Det synes jeg ikke er. Det er i hvert fald ikke en kritik, som jeg føler rammer mig. Så når, altså, det, jeg har det meget sådan, når en præst står og siger, Jesus sagde sådan her. Nej, men så vi ved, burde man sige, vi formoder, Jesus sagde sådan her. En smule ydmyghed omkring budskabets epistemologiske basis vil være klædelig, synes jeg. Men jeg vil meget gerne, altså, jeg synes, det er meget vigtigt og meget mere interessant, fordi jeg bruger aldrig Jesus ord til på den måde at sige, og det er sandheden. Jesus sagde, og derfor er det sandheden. Jeg siger altid, vi har fået det her overleveret gennem andre. Det synes jeg er den interessante historie. Holder du meget og fast derfor, i at fortælle det, når du står i prædiken? Ja, det kan du tro. Og derfor har vi en fortolkningsforpligtelse. Derfor er kristendommen fra begyndelsen af en fortolkningsreligion. Vi har aldrig sandheden støbt i beton. Vi har altid nogens vidnesbyrd om, hvad de havde set eller hørt, og som de oplevede som sandheden. Nemlig det, der kom til udtryk i det her menneske. Det er, det er et godt tidspunkt for os at springe lidt hen til folkekirkens rummelighed. Og så lad os bruge den sidste tid på det. Den sidste tid af podcasten. Ikke? Vi er ikke i de sidste tider. Men du er jo biskop i folkekirken, og har derfor noget af det overordnede ansvar for, hvorledes forkyndelsen vel sker. Og I er jo en meget stor rummelig kirke. Der er et stort, hvad skal man sige, teologisk spænd. Vi har nogle præster, enkelte, som mener, jorden er 10.000 eller 6.000 år gammel, og så har vi jer, der er på videnskabsholdet. Netop når det kommer til den her fortolkning af teksten, har jeg lyst til at stille et som, det er måske lidt et springspørgsmål, men tæller Jehovas vidner som kristne i dine øjne? Og det er ikke fordi, de er en del af folkekirken, vil jeg lige sige. Nej, men vi kan sige, at de er optaget af den bibelske beretning, men det billede, der bliver tegnet, som Jehovas vidner tegner af Gud, er jo ikke en billede af en treenig Gud. Nej. Så derfor er det en anden fortolkning af det, der delvis er det samme tekstgrundlag. Altså, de går ud fra Bibelen, men i deres egen udgave af det, og så man går ud fra det samme tekstgrundlag på den måde, men der er nogle helt fundamentale ting, som man tænker anderledes om. Altså, men det kan vi holde mening om, derfor er de ikke kristne på den måde, altså, at vi anerkender, for eksempel i folkekirken, der anerkender vi dåb i andre kristne trosamfund. Det vil sige et trosamfund, som bekender troen på den treenige Gud. Okay, ja, så hvis mormonerne døber nogen, de har vist nok ikke treenige. Nej. Og derfor er en dåb i en mormonkirke, eller en dåb i en steinerkirke, eller en dåb... nu tror jeg ikke, de praktiserer... Jo, det gør de jo i Jehovas vidner. Relativt voksen. Voksen dåb. Men det bliver... Altså, hvis der kommer en fra Jehovas vidner og siger, at jeg vil gerne være medlem af folkekirken, så bliver du døbt i folkekirken. Så på den måde... Så der er forskel på den måde, vi ser på den katolske kirke, eller de ortodokse kirker, eller baptisterne, eller metodisterne, eller adventisterne, alle de trosamfund, som vi har, om jeg så må sige, fælles trosbekendelse med, altså specielt altså den apostolske trosbekendelse, bekendelsen til den treenige Gud, det gør, at vi betragter hinanden som kirker, hvor vi anerkender hinandens dåb. Det betyder ikke, vi behøver ikke frakende hinanden kristennavn. Hvis Jehovas vidner gerne vil kalde sig kristne, så synes jeg ikke, der er noget problem i det. Det er bare nogen, der er længere væk fra os i fortolkningstraditionen. Ja, men anser du dem som kristne? Det tror jeg. Jeg anser dem for at være
Jeg ved ikke rigtig, hvad du vil med det. Det må jeg sige. Jeg har slukket mit håb for ja eller nej til nogle af spørgsmålene. Nej, men det er for at få en forståelse af... Men det handler for mig om, når jeg ikke bare siger ja eller nej, så er det fordi, at jeg er meget lidt optaget af at lukke nogen inde eller lukke nogen ude på den måde. Ja. Hvorfor så ikke bare svare ja? Fordi at jeg synes, det er afgørende vigtigt at sige, at der er forskel. Der er forskel på det fortolkningsfællesskab, som folkekirken er, og som har nogle midt i mangfoldigheden, nogle fælles måder og fælles udgangspunkt for fortolkning af det trosgrundlag, som kirken er bygget på. Vi har en relation til andre kirkesamfund, som tror på den treenige Gud, hvor vi er tættere på hinanden i, hvordan vi fortolker det her. Og jo længere man kommer ud, jo mere forskelligartet bliver vores fortolkningstradition. Om man så kalder det kristne, eller man ikke kalder det kristne, det synes jeg sådan set er lige meget. Hvis de gerne vil kaldes kristne, så vil jeg sige, fred med det. Det er I så velkommen til. Det er ikke noget, nogen har betalt på. Kristne? Altså, fordi jeg er med på, ja, der er enormt mange fortolkninger. Jeg vil da gerne kalde dem kristne. Ja. Men jeg vil bare, jeg synes bare, at jeg vil nødigt relativere det, at der er nogle fortolkningsfællesskaber, hvor man er tættere på eller længere fra hinanden. Men det er vi jo slet ikke inde i. Vi er fuldstændig med på, at der er nogen, der har den treenige kristne forståelse. Så er der nogen, der har en kristen forståelse, der ikke rummer treenigheden. Er jeg allerede der, når jeg siger en kristen forståelse uden treenigheden, i gang med at sige noget paradoksalt? Nej. Fedt, så er de vel kristne. Jamen, jeg synes bare slet ikke, det er noget issue. Altså, det er derfor, jeg synes, det er ret vigtigt, fordi... Hvorfor? Du bliver nødt til at fortælle, hvorfor det er vigtigt. Ja, hvorfor er det vigtigt? Det er fordi, de her mennesker mener, at Jesus var Kristus. Og i min udforstående, simple forståelse af, hvad kristendom er, så er de vel dermed kristne. Så man kan sige, at mennesker kan vel godt tro på, at Jesus var Gud manifesteret i menneskeform, uden at tro på, at Helligånden er noget som helst. Er det ikke fuldt ud muligt? Det kan jeg jo konstatere, at det er fuldt ud muligt for nogen. Altså, ja. Og er de dermed ikke fuldt ud at regne som kristne? Altså, du må undskylde, Anders, jeg forstår ikke problemet. Nå, men det, jeg synes er problemet, det er, at der lige pludselig skal til at være et forbehold over for forståelsen af de mennesker som kristne. Jamen, pointen er, når vi står i en bestemt fortolkningstradition, så er det klart, at det her, det handler om, hvorvidt vi relativerer. Hvordan du på en gang holder fast i noget, du synes er en central sandhed, samtidig med, at det altid er en sandhed, der skal fortolkes, og som du fortolker inden for en bestemt fortolkningstradition. Det er det, som jeg synes, det er det, jeg er optaget af. Lad mig se, om jeg kan prøve en analogi. Ja. Mange buddhister vil kalde sig ateister, fordi de har ingen guder. Selv buddhister, som tror på reinkarnation, det er jo teknisk set en gudløs mirakelforestilling, eller i hvert fald overnaturlig forestilling, at man reinkarnerer sig, men der er ikke nogen gud, så de kalder sig ateister. Og hvis nogen så kommer til mig og siger, at de mennesker er ateister, og jeg går i gang med at sige, jeg ser jo verden markant anderledes end de her mennesker, det er slet ikke der, jeg vil hen. Jeg vil bare sige, de har ikke nogen gud. Ja, de er ateister. Og det er jo grund til at spørge, det er fordi, at præster som Marie Høgh og Henrik Højlund var også inde på det, han vil sige, jamen, du må gerne kalde dig kristen, men du har et eller andet sted misforstået noget om kristendommen, hvis ikke du anerkender treenigheden. Og Marie Høgh var bestået i at sige, jamen, du skal tro på treenigheden for at være kristen. Og der synes jeg, man går ind og dømmer nogen ude og det er meget på grund af hver sin fortolkning. Og det er meget lidt optaget af, men jeg er til gengæld også meget optaget af, at hvad er det så...
Så jeg er ikke uinteresseret i at dømme nogen ude. Jeg vil meget gerne, når Jehovas vidner kommer og banker på min dør, det gjorde de jævnligt, da jeg var præst i Terslev, så inviterede jeg dem altid indenfor til en kop kaffe, og så talte vi med hinanden, for jeg tror på, at for det første synes jeg, at vi skylder hinanden og viser hinanden almindelig medmenneskelig respekt. For det andet, vil jeg gerne byde dem indenfor, fordi jeg selv også gerne vil have mulighed for at fortælle dem noget om, hvad jeg tror på. Mm. Og det er jo fordi, at jeg synes, at troen er noget, der er vigtigt for mig, og det vil jeg gerne dele med andre. Jeg vil også gerne høre på dem, for at høre om der er indsigter, som jeg var gået glip af, og som de kunne bidrage med. Men alt det, du siger her, det handler bare kunne det ikke reduceres til, at da jeg spurgte, er de mennesker kristne, at så kunne du have sagt ja? Jo, der er ikke noget som helst problem i at sige ja til det. Det, som bare er interessant for mig at prøve at nå frem til, det er, hvad vil man med det spørgsmål? Altså, og der vil det, som jeg synes måske lytterne kunne være interesseret i at vide, det er det, som jeg prøvede at udfordre, det er, at der ligesom er forskellige fortolkningsrammer. Så kristendommen tager udgangspunkt i troen på, at Jesus Kristus er hele verdens frelser. Mm. Den tro har så i vores tradition manifesteret sig i en formulering omkring den treenige Gud. Som altså gerne vil, eller som understreger det skabte livs, denne verdens betydning, som understreger Jesus som den, der viser os Guds væsen, som understreger, at Gud stadig er på færde i denne verden. Så det er ikke en verden, der nu er forladt af Gud, men at Guds nærvær stadigvæk udfolder sig. Det har man synes var en vigtig måde at udtrykke det centrale i det her budskab på. Det er det, vi er fælles med hinanden om. Og det er der så nogen, der ikke er fælles om. Der synes jeg også, at det er fair at sige, jamen, vi er forskellige på de her punkter. Og så skal I søge jeres fortolkninger et andet sted, eller? Nej. Okay. Jeg håber da, altså, når jeg gider tale med folk om min tro, så er det jo da i håbet om, at den tro, som betyder noget for mig, at den også kan komme til at betyde noget for nogle andre. Når jeg sidder og snakker med dig, Anders, så er det jo da altid det er jo ikke i håbet om, at du skal kopiere min tro, men det er da i håbet om, at man i en samtale kan få åbnet nogle nye perspektiver, og du måske kan tænke, hov, det havde jeg... Og at noget sætter sig. Ja, og modsat, når jeg snakker med dig, er det jo altid også ud fra en nysgerrighed efter det, der er interessant, at du som udgangspunkt har, eller du har et andet udgangspunkt end mig. Det vil jeg gerne prøve at lytte mig ind til og høre, hvad er det for erfaring, hvad er det for en viden eller visdom, der ligger i det, du har på hjertet? Og som jeg forstår dig i dit virke som en af cheferne for Folkekirken, så vil du rigtig gerne have den der store, rumlige dialog, ja, hvor alle byder ind med, hvad de tror, Gud er for noget. Eller måske ja, alle i Folkekirken inden for den ramme, som er sat af vores 18. apostolske trosbekendelse, af den nigenske trosbekendelse, af vores reformatoriske arv. Det er klart, det er det, der skal... Så man skal være... Man skal være kristen, luthersk, to på tre enigheden. Så derudfra tager man drøftelsen i Folkekirken, eller hvad? Der er plads til alle mulige mennesker i Folkekirken, men dem, der gerne vil være præster i Folkekirken, okay, de skal om, så må sige, det er den ramme, de udøver deres fortolkningsvirksomhed indenfor. Yes. Og de er fuldstændig velkommen til at gøre det på en anden måde. Men skal andre have lov til at have taletid i Folkekirken? Alle har lov til at have taletid. Ja. Alle, det synes jeg, vi skal da
altså... Folkekirken skal give plads til imamer, ateister... Vi skal da være... Altså, jeg synes, det er vigtigt, at vi kan lytte til hinanden. Nu stod Abdul Wahid Petersen her nede på Slotspladsen og holdt en tale til den her klimademonstration foran Christiansborg, ligesom jeg havde gjort den halv time før. Og det, at vi har ordentlige, venskabelige relationer, det mener jeg er vigtigt, ikke bare for at anerkende hinanden som medborgere, men også fordi, at vi har en mulighed for at afmontere fordomme, men også for gensidigt at blive klogere på noget, vi måske ikke selv havde set fra vores eget perspektiv. Så tænker du, altså, skal folkekirken være et rum, der vitterlig... Altså, er vi nået en tid der, hvor folkekirken skal være et rum, hvor andre religiøse overbevisninger skal få lov til at komme med deres input i sådan en udveksling? Jeg synes, at der er en klar grænse, der går mellem, hvem er det, der er ansat som præster... og forkyndere i folkekirken, de arbejder inden for den relativt veldefinerede fortolkningsramme, som er folkekirkens bekendelse. Men gæstetalere så? Men du kan da sagtens have, du sætter ikke nødvendigvis en imam på en prædikestol, eller inviterer... Men er det i orden at gøre? Det vil jeg ikke gøre. Okay. Det vil jeg ikke gøre. Men jeg vil meget gerne invitere imamer og andre ind til at være med til en gudstjeneste. Jeg vil meget gerne invitere imamer eller buddhister eller noget til et møde i sognegården til en åben drøftelse. Men jeg synes, at der skal også være en klarhed om, hvad er det for en fortolkningsramme, vi arbejder inden for. Så talerstolen, kan man ligesom sige, skal forbeholdes den forkyndelse, som kirken hviler på. Ja. Men, til at åbne ja, for. Ja, jeg kan for eksempel sagtens, og det havde vi for eksempel til nytårsgudstjenesten, den tv-transmitterede nytårsgudstjeneste, som vi fik lov til at transmittere fra Roskilde Domkirke, der havde jeg inviteret repræsentanter for den katolske kirke, den baptistkirken og nogle frikirker med, som nogen, der hver havde formuleret en bøn. Altså, de fik lov til at forkynde? Som hver formulerede en bøn i forbindelse med nytårsgudstjenesten. Okay, men det er så også alle sammen retninger, der tager treenigheden? Men de befinder sig inden for, og det er retninger, som vi deler dåb med. Mm. Og det handler lidt om bare at være tydelig. Altså, det handler ikke om, at vi ikke kan være sammen. Det handler ikke om, at vi ikke kan tale med hinanden. Det handler om, når vi går ind i kirken, og vi sammen henvender os til Gud, at så gør vi det, om jeg så må sige... ud fra den fælles forståelsesramme, som treenigheden er. Ja. Så tror jeg, vi lader være ved det. Ja. Du vil ikke vide lidt mere om klima? Eller jeg har fået nok. 600 forskellige ting, jeg gerne vil tale om i mit baghoved, men jeg har også en tidsbegrænsning her. Medmindre du synes, vi bare skal flå videre i en halv time. Det kan vi godt gøre. Der er ikke nogen begrænsning her. Nej, men hvis du... Jeg tænkte nu... Det er kun fordi, jeg har sagt lige, til dig... Nu havde vi lige stået dernede, så tænkte jeg, at det kunne godt være... At ja, det var mest fordi, jeg har sagt til dig, at det var en time og et kvarter. Ja, og det er fint. Men jeg kan godt bruge et kvarter mere, hvis du har tid til... Så laver vi et ekstra nummer. Lad os tale lidt om det klima der. Vi var inde på det i starten, hvor vi taler om min naturalistiske baggrund for at være klimabekymret. Du har en anden tilgang. Og ja, du har været med til at starte det her Grøn Kirke. Ja, faktisk, det er for meget ære. Grøn Kirke var der før mig, om jeg så må sige. Jeg har været optaget af mange af de her problemstillinger, som jeg tror, jeg også fik nævnt tidligere, fra jeg var ung. Fordi jeg har været optaget af natur, jeg har været optaget af naturvidenskab. Jeg har på den måde også været optaget af klima, miljø, biodiversitet, bæredygtighed, alle de her spørgsmål. Men det var, jeg blev først opmærksom på Grøn Kirke, da jeg blev biskop. Og vi skulle have et klimatopmøde i København. Og så spurgte jeg mine bispekolleger, nu var jeg den nye dreng i klassen, skal Folkekirken gøre noget i den forbindelse? Og så sagde de, det der med klima, det er ikke noget, vi lige sådan har haft på dagsordenen, men vi tror nok, at de arbejder med det i Danske Kirkers Råd.
altså i det her tværkirkelige samarbejde mellem katolikker og baptister og metodister og pinsefolk og folkekirkefolk. Og så henvendte jeg mig der, og der var de i gang med det her projekt, der hedder Grøn Kirke, som altså er sådan et projekt, hvor man siger, hvordan kan vi som kirker bidrage til en mere bæredygtig livsstil, og hvordan kan vi som kirker selv være med til at slide mindre på vores naturgrundlag. Og, ja. Og hvad har vi som kirker at bidrage med som en del af civilsamfundet, og hvad er det vi i vores forkyndelse, eller hvad er det for nogle kilder, der ligger i det religiøs-poetiske sprog, vi har i kristendommen, hvordan kan vi bidrage til at folde den horisont ud, som kan gøre, at vi i virkeligheden kan få et bedre beslutningsgrundlag på yes. de her områder. Og det har jeg så været engageret i 10 ja. År. Det kan den, fordi det er troens rolle i det. Ja. Lidt ligesom vi taler om i starten, så er jeg jo af naturalistisk ja. Vej blevet en klimakæmper, som nu er i Alternativet, og ligesom siger, jamen, jeg heldiger mig fuldstændig det her mål om, at klimaet er det vigtigste problem. For mig, der som folketingskandidat, så er det så lige økonomi og religionsindflydelse, der måske er mine specialer. Mm. Så det er økonomisk, jeg prøver at hjælpe til projektet. Hvad er det i den kristne religion og tro, som kan være med til at hjælpe os med klimaspørgsmålet? Ja, det var det, jeg prøvede at sætte sådan lidt hurtige ord på, ned på her foran Christiansborg for et par timer siden. Altså, jeg synes, at det giver os et andet perspektiv på verden, når vi taler om den som Guds skaberværk. Og at Gud så, at det var godt. Altså, forestillingen om, der bliver sat ord på det, at livet og verden, naturen, som den findes i sig selv, har værdi. Helt bortset fra, hvad vi mennesker kan bruge den til. Det synes jeg er, jeg påstår, at hvis vi hver morgen, inden vi spiste vores økologiske havregryn, sang op alt den ting, som Gud har gjort, og ligesom fik slået øjnene op for, hvor forunderlig verden er, så vil vi behandle den med større varsomhed. Mm. Så det, man kan sige, det der skabelsesperspektiv, det er den agtelse for livet og for naturen. Og jeg vil ikke sige, at det er ikke noget, kristendommen har patent på, men det er noget, som kristendommen kan bidrage med i en tid, hvor vi ikke nødvendigvis særlig meget, og specielt ikke i den politiske debat, der har vi meget talt om naturen som ressourcer eller et eller andet. Dens evne til at understøtte vores eksistens. Ja, ja. Når man siger red planeten, så er det jo ikke jorden i sig selv. Den skal nok klare den. Det er et spørgsmål om, kan vi få lov til at blive på den? Ja, og det handler meget om ressourceknaphed eller et eller andet. Altså, det handler om at tænke meget i hvad er det, vi har brug for, og hvad er det, vi som mennesker skal bruge for at kunne overleve eller overleve på den måde, vi har lyst til. Så den der undren og den der taknemmelighed og den der glæde over tingene som, eller naturen, som den er, den synes jeg, at vi har brug for at få sprog for. Og der synes jeg, at kristendommen kan hjælpe os med et sprog. Yes, og der håber jeg så, at du vil hjælpe mig med at være en modvægt til nogle af de ting, som jeg tror, kristendommen desværre også har været med til at forsage. Mm. Der er sådan to helt specifikke, så nu kan jeg lige være, nu er jeg djævelens advokat, det er også fint. Mit arbejde. Ja. For eksempel har Morten Messerschmidt i en debat sagt, at klimaforandringerne, dem bør vi overlade til højere magter. Det er jo altså lige pludselig en anden kristen fortolkning, at det er Guds skaberværk, det her, så Gud kan fikse det. Hvilket desværre, jeg blev lidt forbløffet, for jeg troede slet ikke, det var en fortolkning, der sådan var synderlig udbredt i Danmark, i hvert fald ikke i folkekirkeregi. Fordi det er jo en, der ligger i den der meget hardcore amerikanske kristendom, hvor at vi har slet ikke magten til at gøre noget ved det der. Det har Gud styr på. Hvordan kan man lave en modvægt til det med udgangspunkt i kristendommen? Det kan man, fordi i kristendommen for har vi også en fortælling om, at mennesket er skabt i Guds billede. Altså, at mennesket har fået
en særlig rolle i verden. Vi er selv en del af verden. Vi er selv en del af naturen. Vi er også dyr. Der kan vi godt være enige. Ja, fordi der kommer du på kanten, så det kan vi i. Men vi er nogle dele af naturen. Vi er dyr, som er blevet udstyret med nogle særlige evner. Og det er vi jo selvfølgelig igennem evolutionen, ved vi, hvis vi kigger på det naturalistisk, men uomtvisteligt har vi. Vi er blevet udstyret med fantasi og følelse og forstand og sprog. Og det betyder, at vi i modsætning til til andre dyr, vi kender, har en mulighed for at forholde os bevidst til den natur, vi er en del af. Mm. Og Gud har ikke styr på den. Jamen, den kristne tro siger, Gud har altså givet mennesket en ansvar for den natur, den selv er en del af. I den kristne skabelsesfortælling hedder det, at mennesket er sat til at herske over naturen. Det er så til gengæld blevet misforstået, som om, at så kunne vi bare bruge den, som det passede os. Og det er også den vestlige civilisationshistorie, der er kristendommen blevet brugt som argument, eller de her forestillinger er blevet brugt som argument for, at vi bare kunne bruge naturen som materiale for vores foretagsomhed. Det synes jeg er en fuldstændig. Det synes jeg, når man går tilbage og fortolker teksterne, så er det en misforståelse. For hvad er det at herske? Hvis du kigger på hvordan man tænkte om det at herske på det tidspunkt, så handlede det at være en hersker, det var at være den, der sørgede for, at det ikke kun blev de stærkes ret. Herskeren var den, der skulle sørge for, at der blev sørget for ret og rimelighed. Herskeren var den, der havde et særligt ansvar for dem, der ikke kunne klare sig selv. Og mennesket er altså, kan man sige, i den her fortælling, skabelsesfortællingen, har mennesket fået tildelt et særligt ansvar, fordi vi har en særlig indsigt, yes, som man kalder, at vi er skabt i Guds billede. Og derfor skal vi jo bruge det ansvar, hvis vi løber fra det ansvar, så lever vi ikke. Altså, så hamrer vi ved siden af. Yes. Men vil du så medgive, og det er så ting nummer to, at som jeg ser det, så har kristendommen lidt en medskyld i, at mennesker skal mangfoldiggøre sig. Vi skal mange kristne retninger, hvis vi ser globalt på det, ønsker ikke, at vi bruger kondomer osv., og det betyder, at vi nu snart nærmer os 8, 9, 10 milliarder mennesker, og det er os, der fylder meget på planeten. Balladen er, at der helt simpelt er klimaspørgsmålet jo et spørgsmål om, at der er en begrænset mængde plads til levende væsener på den her planet, og vi fylder rigtig meget. Mm. Og så kristendommen har synes, vi skal udbrede os, og det er en agerbrugsreligion, altså en landbrugsreligion, som har været medført noget af den her materialetanke, som ligesom siger, at det her det er ressourcer, brugen hersker over dem. At den misforståelse, som jeg kan forstå, du synes det er, men som mange kristne har haft af den her religion, den har en vis medskyld i de problemer, vi står i nu. Vil du medgive det? Ja. Godt. Så kræver det en form for, ja, det kræver vel et opgør med nogle af de dele af troen også, og ligesom sige, at den der mangfoldiggørelse, den er nu på plads. Vi er rigeligt, og nu har vi opdyrket rigeligt med jord, til at vi kan overlade resten af planeten til fri natur. Det handler om at igen at være opmærksom på, at kristendommen er en fortolkningsreligion. Mm. Og vi bliver nødt til, at en fortolkning er altid en fortolkning, som, hvor du kommer med den erfaring og den viden, det sprog og de forudsætninger, du har, så kommer du til det, du skal fortolke. Og vi fortolker i dag naturligvis de her tekster ud fra den viden, vi nu har. Og vi har en viden om de her planetære grænser, om at vi er på vej ind i en ny geologisk periode, som den antropocene periode kalder geologerne, hvor det altså virkelig er mennesket, der sætter en væsentlig del af dagsordenen for livets betingelser her på kloden. Og det er klart, at den her viden giver os
nogle andre briller på, når vi går til fortolkningen af, af de her tekster. Det vi så må sige, det er, jamen teksterne rummer altså et fortolkningspotentiale, som går i en anden retning, end der, hvor man bare skulle herske, og man får det gør sig. Det er ikke den eneste historie, der er at udlede af, det her, af den her tradition. Og det er så vores opgave at aktivere de dele af traditionen, som taler om noget andet, som netop taler om, om livets værdi i sig selv, og som, som altså måske også taler om, om begrænsningens skønhed. Ja. Og kan du forstå, hvis folk som mig tænker, at det ville da godt nok være nemmere, hvis der slet ikke var tekster, der lagde op til den her menneskelig dominans? Det kan jeg godt forstå, men jeg synes, at de tekster jo altså nu, den første del om det skabte, er netop noget, der leder vores opmærksomhed et andet sted hen, end på den menneskelige dominans. Og som jeg synes, vi i den grad har brug for. Det andet her handler om menneskets ansvar. Det tredje handler måske om, og det var det begreb, jeg også prøvede at adressere, der hedder synd. Mm-hmm. Altså en selvindsigt, der drejer sig om, at det kan godt være, at mennesket har en erkendelse, men der er ikke altid sammenhæng mellem vores erkendelse og vores handlinger. Ja. At det gode, jeg vil, det gør jeg ikke, og det onde, jeg ikke vil, det gør jeg. Bevidstheden om, at når noget går galt, er det sjældent kun de andres skyld. Ja. I klimaspørgsmålet synes jeg, at det er bare så super vigtigt, at vi ikke står og peger fingre af hinanden, men at vi opfatter det her som noget, vi har et fælles ansvar for. Og vi ved godt, at vi i den vestlige verden har et større ansvar, fordi vi har brændt mere fossilt brændstof af. Og dem, det går mest ud over, det er mennesker i den tredje verden. Og derfor er retfærdighedsbegrebet også et kolossalt vigtigt begreb. Og jeg vil møde dig lige med det samme og sige, for mig var der, altså jeg er født og opvokset nogenlunde privilegeret og var 32 år, før jeg endeligt erkendte, at mit forbrug skader andre. Altså det er lidt det syndsbegreb, jeg også hørte dig sige. Altså netop ideen om, jamen i det øjeblik, jeg træder på den her speeder, så udleder jeg noget, som kan ramme en hjort eller et eller andet, og jeg medvirker til noget, som især går ud over mennesker, der bor helt andre steder på planeten. Og når jeg køber et eller andet kinesisk plastiklort til mit hjem og så videre, så synder jeg et eller andet sted. Og dissonansen, kognitiv dissonans, den der med, at man så tænker, ja, men jeg kan heller ikke gøre alverden, og Danmark er et lille land, og bla, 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 bla. Ja. Den kunne jeg ikke flygte fra længere der. For at afslutte, hvor vi nærmest startede, vi to har utrolig meget til fælles i vores tankegang. Det er bare processen derhen er vidt forskellig. Og jeg vil jo også sige, at nu når kristendommen er her, så er det virkelig dejligt at høre, at der er mennesker som dig, der fortolker den på den der måde og prøver at udbrede den forståelse af det vanvittigt store problem, vi står i lige nu med de her klimaforandringer. Er det ok med dig, at vi afslutter der, eller har du noget, du vil nå at sige til sidst? Det er helt fint. Fedt. Jamen, tusind tak, fordi du kom, Peter. Selv tak. Det var altså samtalen med Peter Fiffe Møller, og der var ikke noget synderligt faktuelt, der er brug for sådan lige fra mig eftertjekke. Vi talte lidt, Peter og jeg, om Jesus' historicitet, altså hvor sikre er vi på at vide, at han fandtes, og hvad han gik og lavede. Den bedste anbefaling, jeg kan give dig, hvis det er et spørgsmål, du går meget op i, så er det at starte på Google, måske starte på Wikipedia. Der vil jeg anbefale dig at gå på den engelske Historicity of Jesus. Derfra er der en masse links, og så kan man ellers gå amok i alle mulige retninger. Derudover er der bare at sige tak, fordi du lyttede med. Og næste gang, der bliver det Venstres folketingsmedlem Mads Fuglede, som også er folketingskandidat ude i Københavns omegn, hvor jeg er kandidat. Og vi vil tage en drøftelse om Mads' tro og hvad det betyder for hans politik.